Velkommen drenge og piger til Sådan Træner Du Din Drag i Minecraft. Men inden vi lige starter, så har jeg altså en opdatering omkring den her, altså Durex-lampen. Fordi de er netop lige kommet på lager igen, det er nemlig rigtigt. De har altså været udsolgt i over en måned, og nu er de endelig kommet tilbage på lager igen. Så hvis man altså ikke nåede at få en Durex-lampe sidste gang, der blev den sådan udsolgt på en uge. Hvis man altså ikke nåede at få den, så er der altså link til Durex-lampen eller til min merchandise-side lige nede i beskrivelsen. Så hop endelig ind og skynd jer at få den, inden den bliver udsolgt igen. Det tog altså kun en uge sidste gang, og der var altså rimelig mange af dem. Der er altså begrænset antal, så skynd jer ind, mens de stadig er der. Linket er lige nede i beskrivelsen, og der står altså også lige her på skærmen. Og så skynd jer at bestille en, før det er for sent. Det vil jeg bare lige hurtigt sige. Hashtag reklame for mig selv, og så kom i gang med den her video. Først altså op, og hjertelig velkommen til endnu en ny Minecraft video her på kanalen. I dag så skal vi simpelthen prøve noget, som der hedder How to train your dragon, eller sådan, hvordan træner du din drag, men hvor det simpelthen er i Minecraft. Altså mange af jer kender nok godt filmene How to train your dragon, og sådan træner du din drag. Hvad er det for lyd? What? Er der... Vent. Er det mig, der går rundt, eller? Okay, det var en totalt mærkelig lyd. Nå, i hvert fald, der er sindssygt mange af jer, der nok godt kender filmene Sådan træner du din drag. Det er tegneseriefilm, tegnefilm, og de er super, super gode. Altså, det er nogle gode film, det er det virkelig. Så det tænker jeg simpelthen, at vi skulle prøve at spille, men i Minecraft i dag. Jeg har simpelthen fundet det her map her, og det kan man altså finde ind i Minecraft Bedrock-version. Så det er simpelthen det, vi skal spille der. Jeg kan faktisk allerede nu se, at der er, hvad hedder det, Toothless, eller Tandløs derovre, som er den drag, der ligesom er sådan hoveddragen, der er med i filmene. Så det glæder mig super meget til, men er det fordi den blæser? Eller den bevæger dens hale derovre. Er det det, der larmer? What for cool. Okay, nå, men inden vi lige går i gang med den her video her, så kommer dagens subscriber, som er lige her på skærmen her. Så kan du tage ting til at poppe op og få et shoutout. Og bliver en subscriber i næste video, skal man altså lige skynde sig ned og trykke på den røde abonner knap. Så skynd dig at gøre det, hvis du er ny. Altså, det vil være virkelig, virkelig nice, hvis jeg har lyst til det. Det vil jeg sætte sindssygt meget pris på. Hvad er det her? Det er en sten, eller hvad? Okay, nå, i hvert fald, vi har altså også noget texture pack på og sådan lidt af hvert, som åbenbart følger med mappet. Jeg tænker, at det vi prøver, det er at løbe over til Tandløs. Hej med dig, Tandløs. Halløj. Oh, hej. Okay, this is Burke. Okay, ja, så det her det er Burke. Okay. Det er 12 dage. Vent, hvad? Dage and a few degrees. No, vent. Okay, så det er meget koldt. Okay. Jamen, hvad siger jeg nu? But there's something that we have. Okay. That makes it all worth it. Okay, og hvad er det? Det er drager, eller hvad? Dragons! Ja, jeg tænkte nok, det var drager. Okay, så det her map, det er noget, hvor vi også får en masse missioner og sådan noget der. Jeg tænker, vi kommer til at kunne... Oh, kan vi gøre noget her? Jeg ved ikke, om vi kan... jeg ved altså ikke, hvad ham her siger. Before you're ready to care for dragons... You'll have to pass the exam. Okay, så vi skal lige til eksamen først, for at se, om vi kan finde ud af det. Er det ikke rigtigt? Jo, det er nok rigtigt. Ja, vi skal til eksamen først, før vi kan finde ud af, hvordan man ligesom, ligesom rider på dig. Okay, head inside the dragon's arena. Det må være det. Okay, vi skal ned i en arena nu. Det er dragarenaen. Okay, og hvad gør vi så her? Hvad gør vi? Oh, ja. Dragon arena to begin. Please select what device you're playing on by interacting. Okay, hvad for en device spiller vi på? Hvad skal vi interact? Nå, herover. Okay, hvad spiller vi på? Vi spiller vel på tastatur og mus. Og det der det. Oh, okay. Touchscreen, keyboard and mouse. Den tager vi simpelthen. Godt. Højreklik, sådan der. Jeg har selected, og hvad så nu? Åh, der er noget herover. Jeg skal tame den her. Okay, hvordan tæmmer jeg en drage? Hej med dig. Kan jeg højreklik på dig? Nej, det kan jeg ikke. Eat rocks. Han skal have, vent, hvad? Han skal have sten eller hvad? Hvor får jeg sten fra? Okay, så jeg... men det her overfor... Okay, så jeg skal smadre dem her og give den til... Nå, jeg kan højreklik. Okay, og det er smart. Okay, så de kan godt lide sten, så nogle drager. Godt så, det er noteret. Lad os prøve at give ham nogle sten. Hej med dig, skal du have nogle sten? Hallo, nej, så stille. Sådan der, godt nok. Vi prøver lige at give ham en sten. Bliver han glad? Jeg ved ikke, om han bliver glad. Really start... Åh, han kan allerede lide mig. Okay, det er godt. Kan jeg så... Kan jeg hoppe op på... Jeg kan hoppe op på ham. Ah! Hjælp! Hjælp, au, okay. Okay, det er ikke helt nemt det her. Interacting to see if, okay. Jamen, det vil han ikke rigtigt. Lad os lige prøve igen. Lad os lige prøve en gang til. Take off, attack. Nej, gjorde vi det? Jeg tror vi gjorde det. You did it, ja vi gjorde det. Okay, så vi har simpelthen vores egen drage nu. Damn, okay, hvad har vi fået? Vi har fået en bog, ser det ud til. Jeg hopper lige af her. Okay, vi har fået en bog. Hvad står der her? Flapping. Okay, tap the jump button to make your dragon take flight. You can control your dragon by looking where you want to go. Look up, blah, blah. Diving. Oh, press the jump button whilst airborne to dive. No. Okay, så hvis jeg holder mellemrum inden, så diver den. Det er altså også meget cool. Attack. Aim and punch to unleash a fearsome. Okay, så jeg kan skyde med den. What? Jeg kan grabbe ting. To grab something, hover close above it, and your dragon will pick it up. Okay, det er cool. Og hvordan gør jeg så?
så trykker jeg hop, hvis jeg gerne vil slippe den. Healing, hvordan healer jeg? Det er selvfølgelig også, altså det er meget godt at vide alt det her med sådan lidt om drager og sådan noget. Det er altså noget, der er ret vigtigt. To bring it back to health. Okay, så jeg skal bare give den dens favoritmad. Og det er sten, tror jeg. If your dragon loses all of... okay, så den bliver temporary... Oh, sitting. Hvordan får den til at sidde ned? You can command your dragon to sit or stand by pressing the interact button while sneaking. Okay, det giver mening, så jeg kan få den til at sidde ned sådan her. Ja. Okay, sid ned. Det er simpelthen pebbles, det her. Okay, det er nice. Så hvis jeg går ud her... Nu skal jeg altså lige prøve det her. Hvis jeg går ud her, og jeg så... Okay, jeg skal den vej. Okay, så op og flyv. Bum. Hov, vent. Gjorde det rigtigt? Jeg gjorde det rigtigt. Sådan der. Ja, så bliv ved med at flyve. Ja, der må jeg altså ikke gå ned af. Okay, så kan jeg dive. Det skal jeg næsten lige prøve, når jeg sådan... Oh, nej, ikke dive. Nej. Ah! Det er ikke godt, det her. Take off. Sådan der. Godt. Vi skal lige op i luften igen. Okay, der er en ring heroppe. Jeg skal altså lige lære det her. Bare lige lidt. Okay, herop. Og så, hvad så nu? Og så nedad. Ah, ikke op i loftet. Okay, det er lidt svært at styre den. Men det er fair nok. Vi skal den her vej. Det er virkelig, virkelig cool, det her. Det er virkelig nice. Jeg havde lidt håbet på, at jeg kunne få tandløs. Det har altså været virkelig nice. Okay, den her vej. Derop. Op. Okay, den er lidt hurtig. Dive. Sådan der. Og så op igen. Åh, hvor cool. Ja, det var for langt. Okay, den her vej. Der. Okay, og videre. Nå, vi skal herind. Okay, det der dive der, det er altså ret cool. Det er det virkelig. Jeg skal bare lige lære at bruge det, tror jeg. Og så kan jeg angribe, hvis nok. Kan jeg angribe? Jeg skyder lige med ild. Oh, ups, jeg skal ikke angribe hende. Oh, welcome to the dragon stables. Nice flying. Oh, jamen tak. Skal vi lige få ham til at sidde ned? Sådan der, værsgo. Okay, hvad kan vi her? Der er nogle flere missioner, tror jeg. Okay, det er håndbogen med, hvordan man gør. Hvad er alt det her? Okay, de står bare og snakker om, at jeg ikke er særlig god til at flyve. Åh, det er en sej drage, det her. Wow. Okay, den er mega cool. Damn. Nå, hvad siger de nu? Pristine, a right of taste, I see. Ja, vi har smag i drager. Det har vi, det er en sej drage, det der. Det er det virkelig. Okay, ej, den klør sit hoved. Okay, hvad er det, de siger? De bliver ved med bare at snakke til hinanden og sådan noget der. Skal de ikke give mig en mission eller noget? Hvad kan han med at sige? Kan han ikke også sige noget sejt? These are the dragon stables. Okay. Hey. Okay, hvad er det her? Name tag. Okay, så vi kan give ham et nyt navn. Hvad skal han hedde? Jeg ved ikke, hvad han skal hedde. Vi kalder ham, vi gør sådan her, Olaf. Det er det simpelthen Olaf, ja. Til jer, som ikke kender Olaf, det er vores nye kat. Hop ind og følg ham på Instagram, det kunne være super nice. Det er bare Olaf Biermann, det står nede i beskrivelsen. Vi gør sådan her, bum, han hedder Olaf nu. Det er det simpelthen Olaf, og det er altså vores drage. Check out the Book of Dragons. Er det den her? Den har vi jo allerede kigget igennem. Har vi ikke? Look straight while... Wow, vi kan booste while moving. To boost, boosting fries your dragon with a brief of burst. Okay, ja, det er bare, ja, det kan vi godt finde ud af. Ja, yeah, whatever. Vent, hvad var det der? Vent, der er mere med det der sitting, er der ikke? Mere sitting. Okay, ja, yeah, whatever. Nå, sneak and interact with the dragon to cause it. Det har jeg allerede gjort. Det har jeg allerede gjort, det her. Sådan. Ja, yeah, check out the Book of Dragons once you're ready for the final trial. Speak to Snot Loud. Snot Loud, er det ham her? Nej, det er Fish Legs. Og hvad er det her? Det er Meatlock. Okay, hvem er Snot? Er det ham der? Det må være ham her. Jeg tror, det er ham. Okay, så vi skal snakke med ham her, når vi er færdige. Og jeg har altså læst hele bogen. Så no worries. Den er altså også cool, den der. Den har en lang hale. Wow. Okay. Hej med dig. You can punch to break. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan skyde. Okay, men skal jeg herop og skyde den der, eller hvad? Punch to direct the dragon's fire. Skal jeg have mit drage med herop? Ja. Okay, det tror jeg måske, jeg skal. Hov. Punch. Hvad? Nå, jeg skal skyde derop. Okay, vent lidt. Og der er også nogen der. Okay, ja, fair nok. Vi prøver lige at hente vores drage, tænker jeg. Og så prøver vi altså lige at få det her til at virke, hvis den virker. Okay, sådan der. Og vi hvad er det der? Hvad var det? Dragon scale? What? Okay, det finder vi ud af bagefter. Så, op og flyv. Derop. Og nedad. Nej! Ah! Okay, det var tæt på, at vi døde. Min drage, den er... drage? Lander du lige? Okay, tak. Godt nok. Vi skal altså ikke trykke crouch, når vi er oppe i luften. Okay, så hvis jeg nu gør sådan her, og så slår. What? Det er cool. Jeg kan simpelthen skyde med ild. Okay, sådan der. Og hvad mere? Der var derovre. Hvad hvis jeg skyder den her? Okay, der sker ikke noget. Hvad hvis jeg skyder ham? Der sker ikke noget. Det kunne ellers have været sjovt, hvis jeg havde tilføjet det. Nå, den kan jeg ikke rigtig ramme, kan det? Okay, der er dernede også. Jeg skal ramme ind igennem så. Ja, sådan der. Og så der. Jeg tror, jeg fik det. Ja, vi gjorde det. Okay, nice. Og hvad så nu? You're finally finished. Ja, det er vi. Okay, du sætter dig lige ned. Så får jeg åbenbart noget, der hedder Dragon Scale. Stod det ikke der til sidst egentlig, hvad Dragon Scale det var? Eller her. They can also get itchy and may drop scales when they scratch.
Og hvad kan vi bruge det til? Det ved jeg ikke, hvad vi kan bruge det til. Nå, is waiting this the big building at the back of Berg. Okay, kan vi komme ud der? Head to the Great Hall. Okay, og hvilken vej er det? The Great Hall. Kan det være den her vej? Det ved jeg ikke, om det er. Jeg flyver altså den her vej. Jeg ved ikke, om det er det rigtige. Men det gør vi altså nu. Okay, sådan der. Og så skal vi altså op til The Great Hall. Nej, ikke dive, ikke dive. Take off. Sådan der. Godt nok. Okay, hvilken vej skal vi? Vi er i hvert fald i dragbyen. Og hvilken vej er det så, vi skal? Vi skal over til, hvad var min mission? Kan det ikke lige stå der igen? Hvad står der? Head to the Great Hall. Okay, hvor er The Great Hall? Kan jeg ikke lige få et map eller et eller andet der? Det kunne altså være ret nice. The Great Hall? Men er det et eller andet stort? Det må næsten være et eller andet sådan, the main, sådan et eller andet sted. I don't know. The Great Hall. Eller så var det der, hvor jeg var. Det ved jeg ikke, om det var. Kan det være der, hvor jeg var? Det kan jo heller ikke, altså det kan jo ikke være rigtigt, at de sender mig ud på sådan en lang mission et sted, altså når jeg ikke kender mappet. Så jeg tror måske, det var der, hvor jeg var. Det giver bedst mening i hvert fald. Eller også så må der være et eller andet med, at ja, noget hvor jeg kan finde dig hen, tænker jeg. Okay, vi er i hvert fald her nu. Jeg tror måske godt, det her det kunne tyde lidt på, at det her det var The Great Hall. Men jeg ved det ikke helt. Okay, lad os prøve at se. Okay, herind, og derind, og så dive! Woo! Boom! Okay, lad os lige prøve at se. Min mission, den var, nu tjekker vi lige. Er det her The Great Hall? Det kan da godt være, det er The Great Hall. Nej, det kan det heller ikke være. Det kan da ikke være The Great Hall, kan det? Ej, jeg har lige fået en mega lang vej. Måske vi skulle prøve lige at spørge ham, eller så må der være et kort, eller er det her kort? Kan det være et kort? Okay, nej, det ved jeg ikke, det tror jeg ikke, det var. Vi skal altså have fundet ud af, hvor The Great Hall det er, og jeg tror... hvad er det her? Jeg ved ikke, hvad det der er. I don't know. Men hvad siger ham her? Okay, vi har klaret det, okay? Og det der, det kan vi ikke bruge til noget. Det er den her, vi kan bruge til noget. Head to The Great Hall. Jamen, hvor er det? Hvor er The Great Hall? Altså, det må de da lige sige. Vi prøver lige at lede efter The Great Hall, og så vender jeg tilbage lige snart, vi har gjort det. Okay, jeg har lige fundet den her i mit inventory, som hedder Return to Berg. Og det var vist noget med, at han sagde, at det var tæt på der, hvor Berg var. Så hvis jeg hopper op på min drage, og jeg så trykker her, får jeg så min drage tilbage til Berg? Eller hvad? Jeg ved det ikke helt. Jeg tror, vi flyver lige nu. Men jeg er ikke helt sikker. Jeg har i hvert fald blindness. Au. Okay, vi lander. Hvor er min drag? Drag? Hallo? Olaf has been returned to the stables. Er det her? Kan det være Olaf? Det er det ikke Olaf. Okay, men han er over ved nogle stables, så det må vi bare finde, når vi ligesom skal bruge Olaf. Hvad er det her? Ej, er det ikke mine forældre? Jeg tror, det er forældrene, der er med i filmen, men jeg er ikke helt sikker. Okay, vi skal altså have fundet... Kan det være Olaf der? Jeg ved ikke, hvor Olaf er. Jeg ved simpelthen ikke, hvor Olaf er. Men vi skal altså finde ud af, hvad vi skal. Vi skulle altså finde over til The Great Hall. Der er tandløs derop. Okay, det her det må næsten være The Great Hall. Det ligner det lidt mere. Det ligner sådan rimelig meget. Det her, det er The Great Hall. Og lad os prøve at løbe derop. Lad os prøve at se, om der er noget herop. Vi løber herop. Hej med dig. Hej, tandløs. Nice work, recruit. Vi levelede op eller sådan noget, tror jeg. Okay, det her, det må være The Great Hall. Er det en map? Det ligner lidt map. Officially call yourself a fellow. Jeg er en dragon rider. Nice, man. Okay, der er masser af arbejde, vi stadigvæk skal have gjort. Okay, jeg sætter mig her. Det kan jeg ikke. Jeg kan ikke sidde her. Sådan der. The Vikings of Berg have missions for you to complete. Okay, så vi skal klare nogle missioner for alle de her vikinger. Okay, det bliver altså spændende det her. Lad os prøve at se. Er det nogen af dem her måske? Once you've received a token. Okay, så... Ja, vi får nogle tokens, sådan noget, dem skal vi placere et eller andet sted ind i The Great Hall. Vent, er det her en? Okay, det er 100% The Great Hall. Og der skal vi altså placere nogle tokens nogle forskellige steder, eller hvad? Det ved jeg ikke, om vi skal. Hvorhen? Der er en vent, hvad? Der er en trone heroppe. Okay, kan jeg sidde den? Nej, det kan jeg heller ikke. Nå, jamen, vi skal have fundet ud af, hvad vi skal have gjort næste gang. Jeg tror, vi skal klare nogle missioner og sådan noget. Der skete noget der. We can capture the finer details on this map. Okay, så vi får et map. Det er meget nice. Så kan vi sådan rent faktisk finde rundt. Det er meget lækkert. New mission. Mapping Mastery. Det burde vi altså gøre lidt med vores Olaf. Så vi skal... Ja, vi har en mission. Vi skal møde... Eller vi skal... Ja, visit all the islands. Okay, så vi skal ud på alle øerne. Men allerførst skal vi altså lige have fundet Olaf. Vent! Jeg tror, jeg har fundet ham! Er det Olaf, der er herovre? Eller kan det passe? Er det virkelig Olaf? Det er... Ja, Olaf er simpelthen herinde. Okay, Olaf har simpelthen gemt sig her. Det er helt i orden. Sådan der. Okay. Hvad er det der? Det er en anden mission. Okay, vent lidt. Vi skal lige se, hvad det her er for en mission. Okay, bring me dragons that you tame in the wild, and I'll register. Okay, så vi kan tame dragons ude i
det ville. Okay, jamen cool. Lad os prøve at lige forklare den mission med, at vi skal have et helt map. Så det gør vi lige. Og så vender jeg tilbage, og vi er kommet lidt videre med det. Drenge og piger, vi har lige fundet en drage, som er sådan herude i skoven. Og jeg synes faktisk, at lige præcis den her del af skoven ser sådan rimelig bekendt ud i forhold til filmene. Og jeg ved ikke, om det også sådan minder jer om et eller andet sted. Men jeg synes faktisk, det minder ret meget om. Og dragen der ligner jo også en eller anden fra filmen. Ligner det ikke? Og hvad er det, hun hedder? Jeg synes, der er en anden en, der er med i filmen eller sådan noget der. Men jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er, hun hedder. Men jeg synes, det ligner hendes drage. En eller anden, som også er ret meget en hovedperson. Nå, lad os lige i hvert fald prøve. Okay, det er i hvert fald en wild dragon. Lad os prøve at gå tættere på. You need to hold their favorite food. Sneak. Okay, men du kan ikke lide sten, eller hvad? Nej, han kan ikke lide sten. Kan det være dem her, han kan lide? Nej, hvad kan han lide? Hvad er hans yndlingsmad? Kan det være dem her? Nej, det er også bare sten jo. Okay, hej. Jeg prøver lige at løbe tæt på. Det er i hvert fald ikke sten. Hvad kan det så være? Hvis det ikke er sten, kan det være får? Hej. Okay, vent lidt. Jeg prøver lige noget. Hej. Det er det. Jeg skal bare slå et får ihjel, ser det ud til. Nej, den går sådan mærkeligt. Kan det være det her? Ja, det er da det. Er det ikke det? Hej. Okay, det var simpelthen et får. Kan han lide mig nu? Jeg ved det ikke. Er den tamer? Ah! Det var den ikke. Okay, vi prøver igen. Ah, hjælp. Okay. Ja! Oh, what en cool drag, vi har fået. Okay. Vi har fået en mega cool drag. Men Olaf, prøv at høre. Du er stadigvæk elsket at være sat. Det er du da. Jeg skal bare lige prøve min nye drag her. Okay. Opad. Er den ikke? Er den hurtigere, den her? Den er ret meget hurtigere, den ikke det? Eller er det samme? Jeg ved det ikke helt. Nej, det er det samme. Okay, den er virkelig, virkelig flot, den her drag i hvert fald. Det synes jeg, det er virkelig cool, det her. Så jeg tror, hvad skal vi have gjort nu? Nu er vi tamet en wild dragon. Jeg tror, vi skal registrere den over ved, vi fik at vide, at vi skulle registrere den. Så det prøver vi altså lige at gøre. Okay, vi er lige landt, og okay, Olaf er blevet returnet. Okay, det er i orden. Ja, Olaf kommer altså også med tilbage. Det er super godt. Kan du sit? Ja, sådan der. Perfekt. Og hvad har vi fået at vide her? Release dragon? Nej, hvad sagde han? Han sagde eller andet? Åh, vi skal tame nogle flere species. Okay, men han sagde eller andet. Attacken er god, jaw strength er god, more info. Okay, så man kan finde mere information om den med en eller anden bog eller sådan noget. Hvad betyder release dragon? It would really help with my research. Okay, så skal jeg release den igen, eller hvad? Det ved jeg ikke, man skal. Skal jeg bare release den? Så kommer den sikkert ud i... Nå, hvad er det her? Saddle breaker. Men det gider jeg ikke. Jeg synes, den er cool. Jeg synes, den er mega nice. Men jeg tror, det vi gør, det er, at Olaf skal selvfølgelig ikke gå til spil. Eller så skal han... Skal du lige hvile lidt? Skal du lige have lidt rest? Der. Du må godt hvile lidt. Vi tager simpelthen vores nye drag her. Lige at prøve at flyve lidt rundt og klare nogle flere missioner, tænker jeg. Noget, som jeg godt kunne tænke mig at undersøge, det var noget, som der... noget, som jeg så herover. Og det er, at jeg faktisk opdagede, at der var nogle andre sådan biomes og sådan noget, der så lidt mere uhyggeligt ud. Så nu prøver vi altså at flyve over til noget, der ser sådan lidt skræmmende ud. Jeg ved ikke helt, hvad det er, det her. Jeg tror måske, vi godt kunne finde på at finde et eller andet fancy. Men nu prøver vi altså lige at se, hvad det er. Det kan også være, at det her, det er en ny... Ja, det er en ny ø. Okay, det er en hel region, det her. Okay, så hvad har den her region at byde på? Spørgsmålet er, om der er nogle species af dragons, som er ret spændende. Det ved jeg ikke. Jeg synes, det her det ligner lidt et åbent sted. Så lad os lige prøve at lande hernede. Lad os prøve at se, er der nogle drager? Nogle drager i sigte? Der er en der. Er det... Nej, det er den, vi har. Tror jeg. Er det ikke det? Jo, den har vi i forvejen. Okay, lad os prøve at flyve lidt videre. Okay, jeg har spottet noget heroppe. Hvad i alverden er det her? Hvad er det? Kan du lige lande her? Så, okay, vi lander lige og ser, hvad det her det er. Der er i hvert fald et eller andet heroppe. Okay, måske er det bare noget pynt. I don't know. What? Hvad er det der? Det ser altså ondt ud. Okay, take off. Sådan der. Okay, det her det ser virkelig, virkelig ondt ud. Okay, det skal vi altså lige have undersøgt. Det ved jeg altså ikke helt, om jeg er så betryggende med. Men vi skal lige se, hvad det her det er. Okay, der er lige kommet noget uhyggeligt musik. Eller sådan lidt noget dramatisk musik. Og vi har fundet ud af, at det her det er Eric Ford. Det skal vi altså lige finde ud af, hvad er. Ah, de angriber mig! What? Okay, vælg lige lidt. Dem skal vi lige nakke. Vi skal lige nakke dem her. Skyd! Sådan der. Og hvad skyder den her med? Jeg ved ikke, hvad den skyder med. Nå, den slår bare. What? Vent, kan jeg ikke skyde? Jeg kan simpelthen ikke skyde. Okay, jo, vent, den skyder, ser det ud til. Okay, sådan der. Hej med dig. Du skal lige... ikke dive. Take off. Og opad. Og der. Nej. Ah! Trapper Fortress. Hvad? Hvad er det her? Hvorfor skal jeg ikke skyde? Jeg tror, jeg nakkede. Jeg har nakket en. Okay, opad igen. Opad igen. Og hvor meget liv har den? Jeg kan ikke se, hvor meget liv den har. Okay, vi skal lige skyde dernede af, tror jeg det er. Ja, ramte jeg. Okay, gå over her. Og over her.
Og er det altså fornøjeren det her? Hej med dig. Kan du lige skyde ham? Der, der er også en dernede. Okay, han er død. Han er blevet ramt. Okay, og ham der også måske. Sådan der. Okay, han er også ramt. Åh, der er mange af dem her. Vel, vi skal lige have nakket alle dem her. Okay, det er i hvert fald nøjeren det her. Vi er altså i krig allerede nu med vores drage. Det er ret nøjeren. Kan jeg lige skyde alle dem her? Og de falder lige alle sammen døde om. Det er perfekt. Og nogen deroppe også. Ham der er der mange liv sat ud til. Kan jeg ramme helt derop? Det kan jeg godt. Okay, jeg kan godt ramme helt derop. Så vi nakker lige ham deroppe. Og hallo? Kan den lige ramme? Sådan. Godt nok, han er død. Trapper for. Nå, det er okay, kan jeg... Ah, hej med dig. Vent, det der det. Er han god om der? Det ved jeg ikke om han er. Okay, der er i hvert fald en kiste der. Spørgsmålet er, at vi lige skulle undersøge den. Hvad er det der i? Flight suit. What? Vent. Vent, har vi lige fået... Er det Lightress det her, eller er det bare en kappe? Jeg tror bare, vi har fået en kappe. I don't know. Jeg tror ikke, det er Lightress. Okay, vi mangler i hvert fald at nakke lidt. Jeg ved ikke lige, hvem det er, vi mangler at nakke. Kan det være hernede måske? Er der nogen dernede? Jeg ved det ikke. Vi skal i hvert fald nakke nogle flere. Og ja, så tror jeg altså, vi har overtaget det her sted. Det kunne være ret fedt lige at overtage. Der er i hvert fald nogen her. Okay, hej med jer. I må lige lade være med at skyde. Det kan være... Åh, nej, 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 nej. Nej, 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 nej. I må gerne lige dø. Okay, de der, de døde. Ham derop er død. Åh, oh, hvad skete der? Gjorde vi det? Har vi fået dem? Gjorde vi det? Hvad har vi gjort? Jeg tror, vi gjorde det. Jeg tror lige, vi har vundet over et eller andet fort. Okay. Ja. Det var da meget nemt. Det var faktisk ikke sådan svært. Okay, jamen cool. Vi har i hvert fald vundet over et eller andet. Jeg ved ikke helt, hvad vi kan gøre herovre. Jeg ved ikke, om det var for tidligt i... altså, vi var ikke rigtig noget dertil. Men jeg tænkte bare, det var spændende. Og så fløj jeg bare over, og så nakkede jeg dem bare. Så ja, så langt så godt. Vi har klaret missionen, uden at vi havde missionen om det. Det er super nice. Vi prøver at finde et andet nyt sted. Okay, drenge og piger. Jeg har altså fundet et nyt sted. Og det her, det ser altså også ret ondt ud. Jeg ved ikke, om vi også burde prøve at overtage det. Det ligner altså også lidt et fort. Og jeg synes ikke rigtig, det ser så venligt ud. Lad os prøve at se, hvad det er. Ja, der kommer også musik. Okay, der er sikkert ret mange her. Det kunne jeg godt forestille mig. Okay, jeg kan i hvert fald se en der. Okay, væk med dig. Og nu kan man så dive. Det skulle jeg ikke have gjort. Okay, op igen. Ah! Nej, nej, nej. Slowness. Okay, det er godt den der. De skal lige dø dem her. Okay, og dig, du må også gerne dø. Ej, den mister altså liv nu. Det er altså ikke så godt det her. Okay, sådan der. Du må gerne lige blive nakket. Sådan der. Han døde, ser det ud til. Åh, der er nogen her, eller hvad? Hvad var der her? Ah! Hvad sker der? Det var ilden. Ej, op igen. Okay, du må altså ikke dø, Marker. Marker, du bliver med os. Bliver med os, du har også kun mistet to liv. Vi kan godt lige overleve og kæmpe lidt. Okay, de der, de skal dø. Der, og der. Åh, oh, nej. Ah, op igen. Okay, sådan der. Okay, der. Og jeg prøver at skyde. Det er bare lidt svært at se, hvad der sker. Ej, han mister meget liv om her. Okay, jeg har en idé. Okay, dive her. Så, nej, det var ikke det. Jeg vil gerne op på det der bjerg der. For så kan jeg bare skyde alle derfra. Måske, det kunne være ret nice. Lad os lige prøve at lande her. Der. Og lad os skyde alle dem der. Der. Og derover. Okay, jeg kan ikke ramme herfra. Wait, what? Okay, det er altså ikke godt det her. Jo, dem ramte jeg. Okay, derop. Det er altså ret nice, fordi den skyder sådan meget bredt, den her drage. Så det er ret cool. Jeg har allerede nakket sådan rimelig mange af dem. Det er ret godt. Ham der. Make med dig. Og dig. Ja. Og var der noget dernede? Jeg ved ikke helt, hvem skal vi ellers skyde? Var der flere eller andet sted? Kan vi spotte nogen lige herfra? Der er i hvert fald en deroppe, som ikke er død endnu. Okay, han skal altså også lige dø. Jeg tror, et skud mere. Ja, han er død. Okay, vi laver lige takeoff her, og så smutter vi lidt videre. Der var lige noget der skulle skydes ud til. Den nakker vi lige. Kan vi det? Okay, der er også en der. Opad. Takeoff. Åh nej, nej, den er ved at dø. Vi kan ikke overtage det her. Det kan vi simpelthen ikke. Vi har altså ikke... Hvad er det her? Wow. Hvad er lige det? Det ser altså ret farligt ud. Jeg tror altså ikke vi har liv til det der. Okay, der er så altså sindssygt meget i den her verden her. Det er jo helt vanvittigt. Okay, men i hvert fald, jeg tror det vi skal have gjort, det er at vi skal have healet vores drage. Men det kommer altså ikke til at være i den her video. For den her video, den er efterhånden sådan rimelig lang. Jeg tror, hvis I gerne vil se mere af det her, så smid et kæmpe stort fedt like på den her video her. Og skynd jer ned og subscribe. Og skriv det også gerne ned i kommentarfeltet, hvis det er noget som I gerne vil se mere af. For så kommer der mere af det. Der er sindssygt meget vi kan ligesom explore herinde. Der er sindssygt meget vi kan udforske. Og der er sindssygt meget vi kan opleve. Og ting og sager som vi kan lære. Så hvis det er noget gerne vil se, så smid i hvert fald et like og skriv det i kommentarfeltet. Og ja, så tusind tak for at du så med. Og så ses vi bare i den næste video eller på næste livestream. Hej hej!